Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi kigge på de her sådan Lily fra Lily fra Hue, som jeg har været så heldig at få tilsendt fra Hue. De spurgte mig, om der var nogle af deres produkter, jeg godt kunne tænke mig at få fingrene i og prøve at lege med. Og jeg har længe haft en drøm om at prøve noget af deres udendørs lys, så det får jeg mulighed for nu. Og de her, de er normalt beregnet til at for eksempel lyse træer op ude i haven, for ligesom at lave en form for uderum eller atmosfære derude. Men jeg har tænkt mig at se, hvor bredt de ligesom lyser, og også hvor langt de ligesom lyser. Fordi jeg kunne virkelig godt tænke mig, hvis det kan lade sig gøre, at sætte dem op med et udhæng og lyse ind på huset. Eller sætte dem over nogle bede over på den anden side og lyse ind på huset. For jeg har en hvid facade, så jeg tænker, det kunne se meget godt ud, hvis jeg så kunne farve den. Og eventuelt netop køre med noget farvet, dæmpet lys normalt om aftenen, natten. Og hvis der så er bevægelse derude, skift til noget mere hvidt lys. Så til det formål, der har jeg selvfølgelig også sådan en Philips Hue bevægelsessensor af den udendørs slags. Og så er jeg da spændt på, hvad vi finder ud af. Men det må lige blive trial and error. Men vi kan jo starte med en lille unboxing og lige se, hvad der er i kassen her. Nu må I lige se bort fra al mit rod heromme, fordi at, jeg er blevet nødt til at stille kameraet lidt højere op, fordi kassen er her så stor. Så man kan se lidt mere af, hvor meget jeg egentlig roder. Men jeg tænker, det vigtigste er, hvad der er i kassen, og så at vi prøver at se, om vi kan få dem til at virke. Hvad har vi her? Noget manual? Nej, det er det ikke engang. Der var måske en manual. Så var det andet sikkert sikkerhedshalløj. Har vi så her selv ved lyset. Og den delen sidder lige fast. Det var der. Der en lampe. Og så et jordspyd. Dem regner jeg så ikke med, at jeg skal bruge, medmindre at jeg ender med at skulle lys op på nogle træer eller et eller andet sted, for hvis ikke jeg kan lave den løsning, jeg gerne vil, eller hvis jeg ender med at plante dem over i bedene for at lyse skråt over på huset. Ja, det må vi lige kigge på, når vi kommer ud. Dem har vi selvfølgelig tre af i det her sæt. Og hernede i den her pap her, der gemte sig faktisk sådan en her, som jo rent faktisk så nok kan få den her til at sidde fast. Kan man så pille den der af? Eller skal man løsne den først? Den kunne man godt pille af. Både med løm. Så har man pludselig den på et spyd, og man kan også sætte den helt nede, for det var samme type gevind i begge ender, så man behøver ikke at have den her for længere på. Men jeg håber som sagt lidt på at kunne bruge dem i den her konstellation, alt efter hvor kraftige de er. Nå, og så har vi sådan en lille kasse her. Nu flytter jeg lige den store her, så jeg har lidt mere plads. Der var strømforsyningen. En ordentlig mopdreng. På 40 watt. Og så er der de her T-stykker til at samle imellem lamperne. Og det skulle så gerne være, at vi har fra strømforsyningen her, og kan tøffe ind i sådan en fætter her. Og så skulle vi gerne kunne sætte en lampe på her. Og så kan vi skrue den her af og fortsætte til den næste af dem her. Og så igen sætte en lampe på og fortsætte til den næste. Og på kassen, der står, at de her forlængerkabler, det er 5 meter kabler. Og så den lille del her på
på, hvad hedder det, lav voltage siden her, den er kun 0,6 meter. Så den kommer umiddelbart til at sidde ret tæt på, hvad hedder det, på den første lampe her. Så er jeg jo spændt på, om jeg kan finde noget strøm. Hvad hedder det? Var det 2 meter, tror jeg, den var? På den anden side. Nej, 1,5 meter. Så samlet set omkring 2 meter fra den første lampe. Det er måske ikke særlig langt, men det må jeg lige finde en løsning på, når vi når dertil. Og jeg tænker til at starte med, der forbinder vi den her tematikbinetværk her indenfor, sådan så vi ved, at alting virker, inden at jeg begynder at slæbe det udenfor, og måske risikerer, at det ikke virker. Og i det tilfælde, hvor Matikbi-netværk ikke rækker langt nok, så har jeg faktisk også lige sådan en ekstra Philips, hvad hedder det, bridge, jeg kan forbinde den til. Men jeg vil jo gerne have, den er forbundet direkte til Homey sammen med alle mine andre ting. Fordi indtil videre, der er jeg faktisk okay godt tilfreds med Zigbee'en på den nye Homey Pro, altså 2023-modellen. Efter jeg har upgradet mainboardet i den osv., og der er kommet de softwareopdateringer, der har været kommet løbende, så ser det rent faktisk ud til at virke, sådan som man vil forvente. I hvert fald med de dimser, jeg har. Jeg tænker, vi prøver bare at sige enheder. Så går vi lige uden dørs. Plus ny enhed. Hue without bridge. Og så skulle vi gerne have nogle lille lights et eller andet sted hernede, håber jeg. Kan man ikke søge? Det er lille outdoor spot. Så pind. Kunne ikke finde en Homey app til den tilføjelse som ukendt enhed. Det var så den bæreste af dem. Men lidt sjovt, at den er tilføjet som ukendt enhed. 2 hours later. Så lykkedes det endelig, efter, jeg ved sgu ikke, 20 forsøg, at få tilføjet dem alle tre. Men selve Hue-appen kan jo så ikke genkende dem, hvilket er lidt underligt, når nu der rent faktisk er en lille spot derinde. De kunne jo så tilføjes som generiske enheder og stadig få farvevælgeren osv. med, så det må være sådan. Nå, jeg står her udenfor, og jeg har fået sat spotsene op. Og jeg er stadig ikke helt bestemt mig for, hvor de skal være henne, om jeg skal sætte dem op i selve udhænget, og så pege dem ned mod huset, sådan så de er lidt kraftigere, men på et mindre stykke af huset, eller om det er fint sådan der, som de står nu. Og vi kan jo lige prøve at skifte farve. Til en af de lidt mere fulde farver der, eller lige en rød. Så som man måske kan se, så kan man lige lege lidt med det her. Det jeg så har gjort med automatiseringerne, som vi også lige skal kigge på, det er, at når man så går tæt på huset og aktiverer nogle af bevægelsessensorerne, der er i selve mine kameraer, så sker det her. Og som man kan se, så skiftede spotsene også til hvid, samtidig med at alt det andet lys tændte. Og efter 2 minutters inaktivitet, så skifter det tilbage igen til at være slukket og til at være farver på spotsene. Det lykkedes mig efter noget tid at rent faktisk få tilføjet de her 3 lille spots rigtigt. For det første, så manglede der ligesom en driver til den her. Det vil sige, der var en driver, men der var ikke mulighed for det serienummer, som de her har. Så det jeg så har gjort, det er, at jeg har været inde og rent faktisk hentet kildekoden ned til selve Philips Hue-appen. Og så har jeg rettet driveren til, og så har jeg tilføjet det nye Product ID for den nye udgave af de her lille spots. Og jeg har også bedt om at få ændringen tilføjet til den officielle app, så det ikke kun er i den modificerede app, jeg selv har, at det virker. Og ydermere så tilføjede jeg stemme fra min telefon i stedet for inden fra webinterfacet, og så var der slet ikke den der ventetid, som der ellers var her også. De røg bare direkte på med det samme. Men altså, mulighederne er jo rimelig meget de samme her. Men jeg tænker, der måske kan være noget med flowcardsene, der er lidt anderledes, så derfor vil jeg meget gerne have den i går sådan rigtige udgave her. Men lad os få kigget på, hvad jeg så har lavet af automatisering til hele det show her. Til at starte med herop,
så har jeg, at når solen går ned, og så tager vi lige højde for julelys, skråstreg almindeligt lys, så derfor har jeg en her, der hedder måneden er mellem januar og november, det vil sige det meste af året på nær julemåneden, der skal den så tænde for spotsene og indstille farven til lilla. Hvis det så er julemåneden, så i stedet for, så skal den kun tænde min twinkly lys som et julelys. En anden ting, vi også lige gør heroppe, det er at indstille en variabel til ja, om lyset er tændt eller ej. Og den skal nok komme tilbage til senere, fordi den bruger vi længere ned. Så har vi modparten her, når solen står op igen. Sluk alt lys og skift variablen til nej. Så fandt jeg så ud af, at jeg behøvede slet ikke den der Hue bevægelsessensor, som jeg havde her. Fordi at min Ubiquiti-kamera kan jeg også bruge som bevægelsessensor. Så jeg har taget de tre, der ligesom sidder på fronten af huset, og sagt, hvis en af dem, altså Any, registrerer bevægelse, og udlyset er lige med ja, det vil sige den her op, at vi er inden for nattetimerne, og så laver vi lige tjekket igen, fordi det her, det skal jo selvfølgelig ikke ske, hvis det er i juletiden, så skal den ikke reagere på de her kameras bevægelse. I hvert fald ikke lave det, som jeg beder den om nu. Men så laver vi lige et ekstra tjek på, om noget af lyset er slukket, fordi hvis der registreres bevægelse på et af kameraerne, men lyset allerede er tændt, så er der ikke nogen grund til at gøre mere. Men hvis en af dem er slukket, så skal vi selvfølgelig lige tænde lysene, plus at jeg skifter selve de der lille spots om til at vise, hvidt og meget koldt lys, hedder det så. Og så samtidig her med, at vi laver tjekket, så starter vi også en timer på 2 minutter, eller udskifter timeren på 2 minutter. Så det vil sige, hvis nu, at der først bliver registreret bevægelse på det ene kamera, og hele det her sker, lyset tænder, og man så går videre derhenad, og man så registrerer bevægelse på det næste kamera, så vil den bare opdatere timeren her, så der igen er 2 minutter på timeren. Og på den måde håber jeg på, at jeg kan kompensere for, at lyset ikke når at slukke, hvis man fx går fra carporten og ind til huset. Så til sidst her, der har vi så, at når selve timeren den så rammer 0, så skal den slukke alt det almindelige hvide lys, og stille farven tilbage til lilla på lille spotsene. På den måde så skulle jeg gerne have et lilla skær på huset det meste af tiden, men i samme sekund, der kommer bevægelse, så får den fuld blæs med alt, hvad den kan klare af lys, så kameraerne har optimale forhold til at optage i. Så det var egentlig alt for den her gang. Nu håber jeg bare på, at jeg kan finde en lige så lækker løsning til mit pooldæk, så jeg også kan få noget ambient light derude. Og så skal jeg lige huske at takke de her søde mennesker, som er medlemmer på kanalen, og selvfølgelig alle jer, som subscriber på kanalen, og så ses vi bare næste gang. Hej hej.